Hvad var det nu egentlig, der skete sidste år? Nå, det var det, der skete. Pige, hun kan lide nam nam. Du kan stole tryk på hende. Hej. Hej. Hvad laver du? Kommer klar. Til hvad? Gamebox. Kan du sige det med lidt mere entusiaste? Jeg gør mig klar til Gamebox. Og så lige det sidste detalje. Face me, når du siger det. Jeg gør mig klar til Gamebox. Yeah! Yeah. Det er lørdag. Den 20. Og vi skal lige fokusere her. Nu er vi bare klar. Yes. Nu mangler vi bare lige to. Altså den ene, det er jo chaufføren. Det er jo AS ham selv. Gammel streamer på Twitch faktisk. Med de 8K. Wow. Oh. Holy shit. Og så den anden, det er en ny streamer faktisk. Som også er en af Christinas gode veninder. Som hedder Michelle, men hedder Kokos på Twitch. Så planen er sådan set, at her klokken 11 om en halv time cirka ish, der kører vi herfra, og så skal vi så alle sammen mødes på i Havrekløv. Vi skal nemlig spise sarnsager til frokost, så det bliver fucking godt. Men i hvert fald, jeg tror vores ankomst det er mellem sådan 1-2 tiden måske. Det bliver fucking godt. Vi ses derinde. Michelle, du bliver filmet bare lige, så du ved det. Jeg sagde lige til Christina, hun ikke skulle åbne døren. Vi vidste jo ikke, hvem det var. Jeg kunne høre det ikke. Men altså, det skal du forberede dig på hele dagen. Så får du sådan en kamera deroppe. Det er paparazzi jo. Det er paparazzi. To kill men in, hvad var det, 100 different ways, eller sådan noget? Ja, det tror jeg. Den var meget god. Jeg var meget Det er ikke så glad for jeres. den. Og hun var bare hook på bagsiden, det kan jeg godt sige dig, Morten. Var hun det? Ja, du skal godt passe på. Altså, hun drømmer om det om natten, når du ligger og snorker bobler, og du ikke vågner af noget som helst, så tænker hun lige at putte puden over hovedet på dig. Nå. Er du på vej, eller hvad? Så kan hun Nå, vi ses sådan ikke også? Jeg vil sige, Herning, hey. Du giver den bare los, Ernest. Og nu skal I passe på, damer. How are you doing? Er det to børn og en Tesla? Ja, Hej, Anders. jeg er indenfor i min bil. Skal vi køre nu, eller hvad? Hej, Anders. Der er ikke nogen, der spiller i min bil. Jeg elsker bare familietur her på sådan en lørdag her. Det er Mar og far. Det er far og søn. Det er faktisk... Vi har et firma, der hedder AS og søn, og det er mig og Anders, der styrer det. Så må jeg selv finde ud af, hvem der er hvem. Har du spildt det om bagved? Nej, jeg tror, jeg har noget... Har du husket plastikposer? Var det, du sagde? Håndklæder? Det er om bagved. Ej, for helvede, skulle jeg have Jeg har også skål med. Satans. Nej, det bliver bare en hyggelig tur, Det bliver en fucking hyggelig tur. Vi gærer os bare. Og du skal ikke sidde og varme de der dumle med dit skridt, der er så ret klamt. Hvad er der galt med, at jeg varmer med dumle med skridte? Det er den Nutella. Nej, det bliver rigtig creamy. Jeg vil lige smage sådan en. Og jeg smager en af de her nosser her. Ja, den også. Ja, du skal åbne den. Jeg kan ikke åbne den. Jeg har på en hånd. There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down ligner from bøv. across the room. Damn, Det ligner bøv. Det ligner bøv, på sådan noget flot, som synes, han ser ud, hva'? Hold kæft, den er flot. Nej. Så er kunsten med Nej. Hvorfor har du sovet? Kan det noget? Nej. Altså, jeg er helt imponeret over de smørhår, faktisk. Er du det? Ja. Jeg stod også og forsøgte med en kamp. Ja.
Det er også Skal du være kameramand i dag, Nisman? Det kan godt være. Fedt, mand. Det tror jeg. Så Morten, han har ingen tripod. Jo, jeg har faktisk en tripod med. Har du en tripod med? Ja, det har jeg. Det lyder fedt. Så kan du have den her under, hvis det er. Vil du gerne det? En lille tripod? Ja, en lille pjos. Jeg tror, det var sådan en stor tripod. En lille pjos. En lille pjos. Du har en skat. Har du en lille pjevs? Nej, det er stor. Den er ikke lille. Og så er menuen lige her. Vi tager billigere. Jeg vil ikke få alle med. Hvorfor kan jeg ikke lige fokus? Hun tror bare dem der de ting der. Hun står bare og tager fucking billeder af mig og min dreng. Skal vi have en toast? Jeg har fandme i hvert fald ikke toast. Toast, mormor. Det er en videooptagelse. Jeg er ked af. Det smørhår der. Det er bare lækkert. Det lyder som om han tog billeder. Ja, Morten, du lyder faktisk som om. Ja, vi er næsten færdige med pitstop her i Havresløv, så nu skal vi snart til Gameboxen. Og det er vigtigt. Hvad? Og det er vigtigt Herning. Vi skal til Herning næste sætning. Hvad fanden er i Herning? Men nej, det er Hvem ligger nummer 2? Hvem ligger nummer 2? Selv kommer med, så Herning. Kunst. Har du noget på kroppen med det på? Ja, fandme ja. Der er kæften, man. Herning. Man fik faktisk en OB til. Så er vi ankommet her til Herning på parkeringsplads, du. Det er for helvede. Hvor skal vi ind hen? Spain skal vi hen af. Det er et godt spørgsmål, du. Så ses vi der. Give me cons. Må vi se dig pose foran det der skilt der, og så bare sige this way? Kan du lave en give? Give! Kan du ikke lave en Astrid? Hvad er en Astrid? Det er det der Astrid lavede sidste år. Ja. Okay. Hvor er egentlig de andre hen? Og det er helt dernede. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. Oi, that's Fortnite dance. You got them move like jackers. Hvad siger du, Anders? Churros. Cheers. Nej, nej.
Anders for satan, var den god? Og ligesom mor lavede den. Ja. Han skal ikke tørre i mine bukser. Du skal jo ikke slå nogen ned. Men jeg har lige glad. Need to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Nej, det er bare at hjælpe. Ej, det gik da helt amok efter Givi, han ligesom overtog. Hold da kæft, mand. Ja, Morten, det er det faktisk. Så går han bare. Prøv lige at se den æres på Anders der. Holy shit. Ja, du er ret. Den kom lige i min mors vægtfærd. Den her. Jeg fik det hele på bånd, Anders. Den her. En satan. Ja, det gjorde. Det gjorde hun så sød ud. I skal, ved du hvad, Morten han finder lige sådan et billede af hende som baby, og så lige poste, så kan I se, hvor sød hun ser ud. Det er godt nok utydeligt det her. Hvad har vi nu på? Kom nu! Hvad så, Kasper? Er I klar eller hvad? Det skal simpelthen... Det er for sløjt, det er for slatten. Er I klar eller hvad? Gamle psykologer, så ham Johnny Gade. Lækkert. Der er virkelig mange mennesker. Ja, hvad var det der? Det havde jeg faktisk overhovedet ikke regnet med. Nej. Det var også lidt dramatisk intro der. Ja, der var ikke nogen, der havde fortalt mig, at der var countdown og røg og alt muligt. Det passer overhovedet ikke til dig, Christian. Ja, nej, det gør det faktisk ikke. Jeg føler mig lidt som en superhelt lige nu. Ikke rigtigt? Vi skal i gang med hyggeligt i dag, Christian. Det skal vi. Det er os, der er værter på L2R2, som er Klassisk Danmarks YouTube-kanal. Ja. Og ja, vi er rigtig glade for at kunne komme her til Gamebox og lave en lille special udgave her. Lige præcis, og vi er bevæget til tænderne med selvfølgelig godt humør, god stemning og cue-cards, hvis alt det skulle fejle. Men normalvis, når vi laver det her L2R2, så er det mig og Christian, der gøjler for sindssygt. Ja. Men det ændrer sig lidt i dag, fordi at vi får ikke løn nok til at lave det hele. Så vi skal have nogen, der kommer op og hjælper. Vi skal simpelthen have nogle publikummer op på scenen i dag og give den gas med PlayStation. Men det kommer nok ikke til at være tomhændet, fordi det er noget med, at man kan vinde et eller andet. Ja, det kan man nemlig. Er du Jannik fra Hellerup? Ja, Jannik Hellerup fra Randers. Jannik fra Hellerup? Ja, Randers. Ja. Hvad er det her? Er det dig, eller? Ja, det er mig. Kan man få en autograf til mig og min ven? Selvfølgelig, hvis du har noget time med. Nå, det er godt. Har du en gul? Nej, det har jeg ikke. Er du en? Tusind tak. Jeg skal bruge den til mig og Simon. På begge to, eller hvad? Jeg har bare lige på skødet her. Her på? Ja. Bare lige give den lidt bedre. Ja, Jesus.
Jannik fra Hellerup, min damer. Og Anders. Og så på den anden. Og så lige til min ven også. Det er fantastisk, du er her i dag. Altså en stor mand til jer. Som jeg har set ham i Washington, DC og alt muligt, så det er helt vanvittigt. Perfekt. Tak for det. Jeg lige siger tak for lov. Tak. Kom. Må jeg få et billede af så Jackson? Du filmer bare med sammen. Var der nogen af de andre for os? Hvem vil du med? Kan vi gå hjem? Jeg har aldrig set ham være så glad før. Anders, omkring. Armen omkring. Du ligner en lille dreng. Ja. Sådan der. Jeg prøver at se for helvede. De poserer jo også. Ja. Du har aldrig set så godt ud. Tak for det. Anders, for helvede. Det kunne du godt have performet lidt. Ja, men jeg vil ikke lige åbne armhulerne, den svedt som svin. Okay. Så er det bare kaldt Valera. Hvorfor er du gal? Vi kan ikke få en fodboldkort. Hvad for noget? Vi får ikke tilbudt fodboldkort. Og ham der er det måske det. Kan du lige klaske ham i nakken så? Duft i nakken. Hvad køber I? Hej Astrid. Er det egentlig sandt, at du er skaldet op på toppen, når man tager hatten af? Jo, det er derfor, jeg sidder her. I hørte det her først, guys. Har du set en Fortnite-dans? Yeah, boy! Danser for at komme. Tror du ikke, at jeg stod og tog billeder sammen med hende der, og så tog jeg også billeder med en anden hende. Og det var, jeg råbte jo så bare, jeg skal have billeder med, Valera? Og det var ikke Valera, det var lidt strasse. Kan vi lige få et billede med dig og Astrid så? Jo, bror. Det er faktisk ikke et billede, det er en video, men det... Det er derfor, vi står og venter. Det er derfor, vi står og venter. Hvor må vi jo? Simon? Ja? Simon, min ven. Jeg var så heldig at få en meget vigtig person i dag. Og jeg har ikke kun tænkt på mig selv. Jeg har også tænkt på dig den her gang. What? Jeg har skaffet dig en autograf af selveste manden, der only. Mine damer og herrer. Jannik fra Hellerup med hans autograf på. Jannik fra Hellerup. Det er, hvad jeg ønskede mig! En autograf fra min stalker, der ved, hvor mit bestik er fra. Og jeg har en selv. Hvor? Når du har fået en, eller hvad? Jeg brændte både en til mig og en til dig. Og jeg troede lige, jeg var sådan lidt exclusive. Er det de eneste to billeder? Ja. Så lad gå, så lad gå. Det her, det kommer til at være mit pengeskab. Det glæder jeg mig til. Nu har jeg et billede, jeg kan vise til politiet af ham, der ved, hvor hvor jeg er. Jamen, jeg tænkte nok, det var, altså, du lige var manden, der var den der, fordi jeg tænkte nemlig på det, der er brændet to. Ja, præcis. Jeg har jo og så har en efter. Fedt. De har det også hans på, håndskrift og sådan noget. De har det også på optagelse, at vi kommer over til ham. Yes! Er du Jannik på Hellerup? Jeg er Hellerup, jeg kommer fra Anders. We got him! We got him! Hvornår er det, han skal begynde at optage? Den er optaget. Hvornår er det, han skal begynde at optage? Nå, drenge. Hvordan var det? Ja, nok. Det var sådan set fint nok. Hej med Anders. Anders begynder at streame igen. Jeg så en drage og en elverprinsesse. Men fik du et billede med dem? Det ved jeg ikke, det kan vi stay tuned. Find ud af, men det har de jo for nu af. Jeg havde lidt til min spredsamling derhjemme. Var det, der vandt en t-shirt? Nu er jeg rigtig. Hvem var det, der vandt en t-shirt, hva'? Det var i hvert fald ikke jer. Det var i hvert fald ikke jer. Så sidder vi her igen, lige præcis som vi sad før. Sidder vi før? Jamen sådan på Sunset. Sad du også sådan her på Sunset? Ja, det gjorde faktisk. Det gjorde I sgu da. Gjorde det? Ej, hvor glad. Det er faktisk lidt ulækkert. Ej. Det betyder, at der sker en disaster. Ej.
Teslaen bryder sammen. Nej, skal du sige sådan Ej, du er fucking skummel. noget? Anders, hvordan har dagen været? Jeg ved ikke, den er blevet lidt kaotisk. Vi er lidt trætte alle sammen, så tror jeg ikke, vi tager byen alligevel. Er du ked af det? Ja. Prøv at tænke, at du skulle passe barn fra torsdag til søndag. Jeg skal hjem i seng. Du kan få en på hovedet, kan du? Ja. Kan du takke af for den her gang? Følg mig på OnlyFans. Hvad er dit navn? Med min drager. Men hvad hedder du? Dragon Tamer. 92. Thank you.